Martin og jeg, vi har i dag været på besøg i Grønnevang Kirke, en folkekirke, som ligger i Hillerød, og så har vi været på besøg i en frikirke, også her i Hillerød. Det har været en kæmpe stor oplevelse i den forstand, at Grønnevangs Kirke med Tyge som præst laver et kæmpe stort stykke arbejde, hvor der bliver rakt ud til nogen, som virkelig har brug for hjælp. Og det har været en øjenåbner i hvert fald for mig at se, hvor meget frikirken er forankret i nogle helt grundlæggende humanitære værdier, som hjælper i Hillerød i dag. Jeg har også nydt dagen i dag. Det har været dejligt at se Nick blive lidt oplyst. Jeg har nydt det, fordi at man oplever her, hvordan frikirke og folkekirke kan arbejde sammen, hvordan man kan arbejde sammen med kommunen. Og alle talt på et tidspunkt, hvor rigtig mange har travlt med sådan at splitte det danske samfund ad i forskellige trosretninger, eller troende og ikke troende, så er det altså rart, at nogen rækker ud efter hinanden og om at gøre en forskel for andre mennesker.